Nej! Jeg skal gå. Kommer du? Ja, vi bor her. Ja, tak, fordi vi må bo herinde. Vi stjæler det bare deres hus. Nej, jeg stjæler med deres hus. Jeg stjæler kirken. Jeg går lige i kirken. Ja, vi stjæler kirken. Nej, kirken er min. Kirken, det er min helt egen. Hvad snakker I nu om? Nej, han kører stadig over vores walkie-talkie. Oh my god. Hvor er den? Jeg var ved kirken. Tak lige, nu ved jeg, hvor jeg er. Vi snakker ikke om noget. Nej! Jeg tror, jeg ved, hvor han er. Hej, ja! Elias! Dø. Jeg har fundet mig et gennemsted. Du kan ikke køre os på vores walkie-talkie. Hvad snakker sagde du? Det er ikke færdigt der. Hej med dig, lille vagt. Lad os skæmmes. Hvad var det? Plaslen? Plaslen, der stod der ihjel. Der er en, der er om vej. Det er nogle syge ting. Hvad må det er? Jeg stop for helvede. Vi gider ikke det her. Hvorfor behandler du os sådan? Gud. Jeg stress, jeg tror, vi bare må lige blive fyret, så vi kan komme langt væk. Der. Ja! Så er det tid til at få stop. Der skal byen ned efter mig. Wow, what? Jeg ved det ikke. Jeg er ramt. Ja. What? Get up! Get up! For fanden blev taget af politiet, det var jo sådan et lort. Så er det her kedelige lort, det fængsel igen. Nå, så fangede vi dig igen, hva'? Det er noget, du tror. Ja, så bange vi skulle da igen. Bare det er noget, du tror. Nej. Nu får jeg stadig have min gamle celle, jo. Hvor er han? Nu får jeg stadig have min gamle celle, jo. Stop med at gøre mig i kort. Hey! Du bliver der. Okay. Kom, skal vi lukke ned? Jeg sagde til dig, at du skulle blive derinde. Vi har ikke vores walkie-talkie på os. Kom, vi lukker ned. Ja, vi går og springer hans celle i luften. Nej, springer ikke i luften. Okay. Nej! Den er blokket af. Der står, at den er blevet lukket på grund af, at den er blevet griefet. Jeg tror så... Hej, lille vagt. Nej! Wow! Jeg skal nok gå ind i cellen. Kan du pakke ind i din lortecelle? Ja. Hey, hvad laver du? Dø.
Kom Elias, vi flygter. Lille Elias. Elias. Er den døde? Elias. Gem dig her. Elias. Elias. Hvor er du henne? Elias. Han er død. Elias. Hvad det var noget, du troede, du kunne være? Beskyt din ven, det er du fandme ikke god til. Hvor er han henne? Har du fanget ham? Han er død. Nej! Du ved, hvor jeg er. Du finder aldrig. Hej med dig, lille vagt. Er der en mikrosøgt verden? Jeg er lige her. Jamen gå nu ud af vanish mode, det er ikke sjovt. Jeg er ude af en skole. Elias. Kom og dø. Ham der lol. Lol, Lasse. Han er dioped. Han. Lol. Og du er det for i dag. Se YouTube.